Nunaqqatigut tusarnaartut isiginnaartut maangaanniit tassa nuummiit haas igiip illuaniit toqqaannartumik tusagassiortunuk katersortitigermiit ааллагаатитсуссангорпугут тассат Dronning Margrethe ааппаата нунатсинни ангалаарнераниит тусagassiortunuk katersortitinissaar тас дронинги маани тусagassiortunuk katersortitsaa ернииннангуақ тас тоqqааннартумик маангаанниит ааллагаатиссаорпут isiginnaarluarisi. Så kan vi byde velkommen til seere og lyttere her på KNR TV og Radio, hvor vi sender direkte fra Hans Edes hus i Nuuk. Mit navn er Bibi Nathansen, og sammen med min kollega Naja Møller skal vi om lidt deltage i Hendes Majestæt Dronning Margrethes pressemøde. Dronning Margrethe tallimangormat ilulissanuttikippoq ullorlua taasertaakaneriarluni ippasanuumutikippoq aaqqissuusanus assiingatsunut pulaaqattaarluni passa unnukkut katuami persuarsiortumik nereqatigiittoqarpoq tassanilu dronningi naalakersuussuulitaasuaniit mutiporup igiimit qaaqqusaqataalluni tassa passarpersuarsiortoruussuarmik ingerlanneqarpoq уллааманнамиит ааққиссуусанут арларииннут ассиингитсунут пеқатаавоқ тассама катерсугаасуиминуна такатерсугаасивиан пулаарпоқ кинорна эққаассутиссамик саққумиуссивоқ аама атаатсинут оқалуффимми тастоққааннартумик ааллагаатинеқартумик пискорпингортитинерми тас аама тоққааннартум тааканнаалагиаққатаавоқ каффисортитсереерлутиллу катуами иннуттаасунут маанна тасса тусagassiortun катерсортитинissaanut piareersarpugut. Ja, Hendes Majestæt Dronning Margrethe, hun ankom til Ilulissat i fredags. Hendes Grønlandsbesøg gik så videre her til Nuuk i lørdags i går. Her har hun besøgt Ilisimatusarfik, hvor hun var med til en markering af 300-året for kristendommens indførsel i Grønland. Desuden har hun været I går var der så den officielle gallamiddag for Dronning Margrethe i Qaduaq, som formanden for Naalakkersuisut Mutiporup Iged var vært for. Dagen i dag har også budt på et tæt program for Dronning Margrethe. Der har været bispeindvielse, hun har været på besøg i kommunen, og så har der været kaffemik for befolkningen i Qaduaq. Og om et øjeblik er der så pressemøde. Jeg tror bare, vi venter på hende nu. Tässä utaqqinnerparput maannakkut takkunnissaa maangaani tusarnaaginnassuusi tässä raatiukkut TV-kullu toqqaannartumik ingerlasussaavoq ааллагаатитинеқ маанна саққуммиуссинissaаттатунгаанут тастусаассиорту арлаллик танмаркимиит нунатсинниит maaниmalиннааппут Dronning isernissaa utaqqinnerparput haas igiip illuani malinnaalluaris no is bare I må gerne tage det her. Det kan jeg desværre ikke. Jeg tager lidt spørgsmål, og vi tager sådan fint sammen, så kan vi bare gøre sådan her. Må jeg tage den ene af?
Yes. Tässä suli dronning Margrethe otaqqivaqput isornissaamaani issialluta otaqqarrapparput apuunikuuvoq viarersarnerani tassa oqaatigilaarsinnaavaqput tassa dronningi nuummi tikeraarnerani aamma ilulissininnerani sorpassuit iseqattaa taspulaartarpai inuppassuillu alakkartertarput malinnaasорпассууппут апууффиссаани тамарм иноқартуааннар аалатериартартуник тастаан малугиниарникуартикераарнерани. Ja, her på falderebet kan vi sige, at vi stadig venter på dronningen. Yes. Nu kommer hun ind. Hun kommer om et minut. Asitsinneqarpugut tassa minutti akaaseqqaangiuppat dronning Margrethe maanga isissasoq minutti ingerlunerlu tassa minutti qaangiuppat isissaa. Goddag. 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 Og vi starter med spørgsmål fra KNR til majestæten. Deres Majestæt Bibi Nathansen, KNR. Deres Majestæt, de har rejst mere end 60 år i Grønland. Hvad er det specielle ved det her besøg for dem? For dette besøg har jo for det første, at det er blevet til efter efter en aflysning i hvert fald. Det skulle have været foregået i sommer, og det kunne ikke lade sig gøre på grund af coronakrisen. Og så bliver det sådan til noget nu, og derfor er det et lidt usædvanligt besøg, fordi jeg ikke kun har Dannebrog med, og jeg har kun besøgt få steder i Grønland, i stedet for en rejse, hvor jeg skulle have været både på østkysten og både fra nord til syd på vestkysten. Og det er jeg jo ked af, at jeg ikke fik mere med, men det har været ganske vidunderlig tur, synes jeg. Pragtfuldt at være oppe i Ilulissat og se det nye Isfjordscenter, som virkelig er et bemærkelsesværdigt. Stedet i sig selv er jo helt fantastisk, men bygningen er virkelig også noget, der sætter det helt i relief, synes jeg. Virkelig en gevinst for Grønland og for alle de mange turister, vi håber kommer igen. Deres Majestæt Nari Møller, KNR. Hvilken oplevelse har gjort størst indtryk på dronningen de sidste dage? Ja, i denne gang, det er svært at sige, fordi
Jeg plejer at spørge, det svarer lidt som at være højst et tordenbrag eller dronnetårn. Det er så forskelligt alt sammen, men det er en stor oplevelse at være tilbage i Nuuk, og også at se, hvor byen har udviklet sig. Det er jo virkelig sket en kæmpe udvikling i de år, jeg har kendt byen, men altså også siden jeg var her fra sidst for 6 år siden, der virkelig, det kan man se. Og så er det også en glæde at være tilbage og være med til en bispevielse, for det er faktisk 4. gang. Så er det Samitiak. Deres Majestæt, Besatte Præsidenten Samvita. De har besøgt Grønland mange gange siden deres første besøg i 1960. Hvordan vil de beskrive den udvikling, Grønland har gennemgået? Jamen, det er jo det er faktisk ret ubeskriveligt, fordi det er jo altså det er faktisk over 60 år siden jeg var her første gang, og det er blevet meget anderledes på mange måder og udviklet sig kolossalt. Ikke bare er nu blevet en stor by, men der andre steder er jo også udviklet sig og blevet meget større, og så en af de ting, der er sket i den tid, det er jo også, at der er kommet mange flere turister hertil. Det gør, at Grønland er kendt på en anden måde af langt flere mennesker, end det var før i tiden, hvor det bare var noget, der lå langt væk, og hvor man jo nok aldrig kom. Men i dag kommer mange mennesker ud til Grønland fra hele verden, og det tror jeg er meget værdifuldt, fordi de får øjnene op for de kvaliteter, der er, for det helt fantastiske land, som Grønland er, og for de fine kvaliteter, som de mennesker, der bor her, har. Og hvad vil Deres Majestæt fremhæve fra deres besøg i år her i Grønland? Ja, det er igen også svært. Nu er der jo ikke så mange begivenheder denne gang, men det har været en dejlig oplevelse alt sammen, og jeg synes jo nok, at besøget i Ilulissat og se det nye Isfjordcenter er blandt de helt store oplevelser. Også at det har ladet sig gøre at bygge noget så utraditionelt og så flot, men som til gengæld er så velegnet og som en dels glimrende måde at udstille og forklare, hvad Isfjorden egentlig er, og hele den historie, der knytter sig, eller som man kan udlede af at se Isfjorden. Og det i sig selv. Og så har det også været en stor oplevelse at være med til bispevielsen i dag. Det at opleve igen, hvor smukt grønlænderne så synger, det er en stor glæde. Så er det Danmarks Radio. Nadia Kronborg, Danmarks Radio. Dronningen har jo netop besøgt det nye Isfjordcenter og været ude at sejle i Ilulissat, et sted, hvor man har stort fokus på klima. Har Deres Majestæt lært nye ting om klimaforandringerne og deres indvirkning på Grønland under denne rejse? Jeg ved ikke, om jeg har lært så meget nyt, for jeg har jo faktisk hørt om det og læst om det igennem lang tid, så det kommer ikke lige bag for mig, måske. Men det er jo morsomt at se med egne øjne. Det er også den første gang, jeg er ude at sejle på den måde i nærheden af Isfjorden. Og det synes jeg var vældig spændende. Og så vi altså 2 pukkelhvaler, og det er ret usædvanligt, i hvert fald på de kanter og på den tid af året. Så det er noget af det, man ikke glemmer. Og jeg bliver lige i samme boldgade, fordi klimabevidsthed er jo noget, der fylder mange steder. Vil vi se et mere klimabevidst kongehus fremover? Jeg tror, at vi er så bevidste, som de fleste mennesker efterhånden er der omkring klimaets betydning. Man kan jo mærke det selv og se det, og den yngre generation går jo meget op i det og er ret så vidende om det, tror jeg. Så er det TV2. Camilla Slungborg fra TV2. Deres Majestæt Dronningens besøg falder jo på et tidspunkt, hvor rigsfællesskabet har været til debat her i Grønland i nogle uger. Hvordan samarbejdet skal foregå fremadrettet. Som statsoverhoved for det hele, hvordan får de så deres besøg til at gå hånd i hånd med den her dagsorden, som de jo ikke kan gå politisk ind i? Jamen, det kan jeg jo netop ikke, og derfor så gør jeg, som jeg plejer, når jeg kommer til Grønland, og jeg glæder mig over at være her og møde folk, høre, hvad de siger,
og se til stedet og gense mange steder igen, det er noget, som jeg sætter kolossalt meget pris på. Og så har jeg hæftet mig meget ved, hvor mange der har nævnt, ikke mindst kronprinsen og hans rejse dengang i år 2000. Jeg kan mærke, at han har en meget nær forbindelse til Grønland og til grønlænderne. Og det glæder mig kolossalt, og jeg glæder mig til at fortælle ham det, for det vil han virkelig blive rigtig glad for, det ved jeg. Der er også mange, der nævner kronprinsen, når vi taler med folk, kan jeg sige. Ja, det er jo morsomt. Ja. I forhold til det andet, i deres tale ved den officielle middag i går aftes, de er jo også meget stor vægt på vigtigheden af rigsfællesskabet, og at de håber, at vi kan blive ved med at samarbejde på den her måde, vores 3 nationer. Hvorfor var det vigtigt for dem at understrege? Fordi det for min mening er en meget vigtig ting, at vi kan fortsætte med at samarbejde om det, og med den respekt, der skal ligge, den gensidige respekt mellem alle 3 dele, som jeg lægger stor vægt på, og som jeg jo også har haft lejlighed til at understrege i år, ved at jeg har været på Færøerne. Så er det BT. Jakob Hein Jensen fra BT. Deres Majestæt, jeg bliver lige ved talen i går med i Nuuks Kulturhus, hvor de jo talte varmt om rigsfællesskabet. Hvad vil Deres Majestæt gerne sige til de grønlændere, som ønsker et uafhængigt Grønland fra Danmark? Det ved de hvad, jeg tror ikke, jeg skal snakke så forfærdeligt meget med dem. Jeg tror ikke, de er særlig interesserede i at snakke så meget med mig. Muligvis. Så det overlader jeg trygt til politikerne. For næsten 2 år siden nu, der kom USA's tidligere præsident jo med det her ret unikke tilbud om at købe Grønland. Da Deres Majestæt hørte det dengang, hvad tænkte de der? Jeg tænkte, at det her er ikke nogen købmandsbutik. Så er det Billedbladet. Ulrik Ulriksen, Billedbladet. De har selv nævnt kronprins Frederik i går i talen i Kulturhuset, nævnte landsstyreformanden også, kronprinsen. De er meget stolte af ham. Her i Grønland er han utrolig populær i dag. Hvorfor tror de, at kronprinsen er så populær i Grønland? Jamen, jeg tror, det betyder vældig meget for grønlænderne, at han har prøvet noget af det, som hører med til, i hvert fald det traditionelle liv i Grønland, nemlig at køre med hundeslæde. Og for, om man så må sige for alvor, ikke bare en sød lille tur op på toppen af en bræ og fotografere mig og fotografere dig, og her sidder vi med hundeslæder, ligesom grønlænderne. Men han har været på den der lange rejse i 2000, hvor de rejste fra Qaanaaq nord for Thule, og hele vejen langs nordsiden af Grønland, helt vejen ned til Danmark, til Danneborg, hvor Sirius-patruljen holder til. Og det var en rejse, der var på langt over 2.000 kilometer, og den varede fra slutningen af februar til begyndelsen af juni. Jeg er altså så forfærdeligt stolt af, at han gjorde det, og var med til det der. Jeg synes, det var så fantastisk morsomt, og jeg var vældig stolt dengang, og meget glad for det. Og jeg tror, det betyder virkelig noget. Jeg traf jo nogen fra Thule her i Ilulissat, som var bare efterkommer efter nogen af dem, der havde rejst med Knud Rasmussen i 1921 og derefter. Og det var helt tydeligt. De havde begge personer, både han og hun, havde mødt kronprinsen, da han var oppe i Qaanaaq, mens de forberedte rejsen med hundeslæder. Og det var helt tydeligt, at for dem var det, han var en, de selv kendte. De havde mødt på lige fod på en vis måde. Jeg havde fornøjelsen at høre kronprinsen fortælle om Sirius-ekspeditionen og om Thule-ekspeditionen, den 5. Thule-ekspedition på Nationalmuseet for ganske nylig, og det er jo tydeligt, at kronprinsen har et hjerte, der banker for Grønland. De elsker også, har stor kærlighed til Grønland. Hvordan har de givet kærligheden til Grønland videre til næste generation, til kronprinsen? Jeg tror, at det kom ret naturligt, fordi mine forældre var jo meget optaget af Grønland, og min mor, som jo betød vældig meget for kronprinsen, kunne jo også fortælle om Grønland. Så det der, at han skulle op og have den oplevelse, og kom så tæt på grønlænderne,
ved den lejlighed på den specielle måde. Jeg tror, det er det, der ligger til grund for, at han er så glad for det. Og at han har så... Jeg tror, der er en stor forståelse mellem ham og grønlænderne, og det er jeg meget glad for. Så er det Visit Greenland. Ja. Christina Pig, Visit Greenland, Deres Majestæt, de har jo efterhånden besøgt Grønland mange gange. Kan de sætte ord på, hvad Grønland har betydet for dem og deres familie? For mig har det været, altså den første gang, jeg skulle herop, det var altså i 1960. Jeg var 20 år gammel. Jeg var lige færdig med gymnasiet. Og det var en kæmpe oplevelse. Jeg havde jo hørt mine forældre fortælle om deres rejse fra 52. Jeg havde også hørt om min far, som jo var kronprins dengang i 1921, fortælle om sin rejse. Og så havde jeg læst en del af Knud Rasmussen. Så jeg var ligesom, jeg var meget parat til at opleve Grønland. Og det har så betydet noget for mig fortsat. Og jeg har været så glad for at kunne besøge Grønland så relativt jævnligt, som jeg har. Under deres besøg har de også markeret 100-året for det første kongebesøg her i landet i 1921, og det var også i den forbindelse, at deres far mødte Knud Rasmussen første gang. Har han fortalt dem om nogle historier om det møde, som de kan fortælle? Han fortalte blandt andet, og det som gjorde et stort indtryk på mig, at han satte stor pris på Knud Rasmussen. Vi undrede ham meget og satte stor pris på ham. Og kendte ham rigtig sådan forholdsvis godt i løbet af det var jo kun 10 år mere, at Knud Rasmussen levede. Han døde i 31. Men min far havde altså en god kontakt og en god forbindelse til ham. Så derfor var det ligesom, da det gik op for mig, og der var jeg også været en stor pige, der havde jeg læst Knud Rasmussens store slæderejse, og var vældig optaget af det, og så kunne min far fortælle, at han havde sat stor pris på Knud Rasmussen. Og det, der er noget med, når noget man har beundret, og så viser det sig, at ens egen far har kendt ham og beundret ham, jamen så bliver det jo dobbelt så stort. Så er det lige et afsluttende spørgsmål fra KNR, altså DR. Deres Majestæt, nu fortsætter deres rejse nordpå og også til Nordøstgrønland, som jo også på denne her tid er et barskt sted. Hvad ser de frem til ved deres videre rejse? Jeg ser meget frem til at komme der igen, for jeg har faktisk besøgt Thule Airbase adskillige gange i tidens løb. Og jeg har også været på Station Nord nogle gange, så jeg glæder mig til at gense begge steder. Og jeg glæder mig også til at understrege, at Thule er en del af Grønland. Og det synes jeg er meget vigtigt. Og det samme gælder, at jeg glæder mig til at gense Station Nord, og så lige for en lille bitte smule med af det østlige Grønland, fordi det er jo det nordøstlige, og der, hvor der ikke bor grønlændere, men det er dog alligevel en del af et pragtfuldt land. Og så Danmarks Radio. Nu er året jo ikke helt slut endnu. Nej da. Kan deres Majestæt sætte et par ord på året, der er gået i forhold til sidste år? Jamen alene det, at jeg kunne komme her, at det ligesom er ved at løsne sig oven på coronakrisen, gør jo, at dette her år virker meget lysere og gladere og mere forhåbningsfuldt end sidste år. Det synes jeg, det er dejligt. Og TV2 til sidste spørgsmål. Ja, tak. Det blev meddelt for nylig, at prins Felix heller ikke ønskede sig at uddanne sig inden for militæret. Hvordan har dronningen det med, at den her tradition med, at de unge kongelige mænd uddannede sig i den retning, på den her måde bliver brudt? Ja, altså for min mening har det meget lidt at gøre med Grønlandsrejsen. Det er jeg enig i. Så. Ja. Et sidste spørgsmål. Ja, tak for det. Deres Majestæt for et års tid siden, der gav de et interview med Dagbladet Politikken, hvor at de sagde, at de ikke følte dem 100% overbevist om, at klimaforandringer var menneskeskabte. Det var der bagefter nogle forskere, som var lidt uenige med det i. Hvordan ser de på klimaforandringerne og forholdet til, om det er menneskeskabt eller ej i dag? Ved I hvad, jeg er ikke så meget videnskabsmand, så jeg kan stille
bedømme den ene slags teori frem for den anden. Jeg vil sige, at der er klimaforandring, det er overhovedet ikke, der tager fejl af. Men præcis i detaljer, hvad det skyldes, det er jeg ikke klog nok til at kunne sige. Og så det aller sidste spørgsmål fra Billedbladet. Tak. Nu taler vi om, at de har givet deres kærlighed til Grønland videre til kronprinsen. Kronprinsen havde jeg fornøjelsen af sammen med min kollega Han Juhl, som står ved siden af mig, at følge sammen med kronprinsesse Mary og kronprinsparrets 4 børn i 2014. Og de gjorde et enormt indtryk på befolkningen her i Grønland. Og Grønland gjorde også et stort indtryk på hele kronprinsfamilien. Hvordan ser de på fremtiden for relationen mellem det danske kongehus og Grønland? For nu er det jo givet endnu mere videre. Jamen, jeg tror bestemt, at det vil fortsætte, fordi kronprinsen, som vi jo alle ved, er virkelig bit af Grønland. Og jeg tror, at det kommer til at gå videre til hans børn også. Det kan slet ikke være anderledes. Tusind tak for interessen. Og tak til Deres Majestæt. Tak. Dronning Margrethe dronning Margrethe Abada tusaysortun katersortitineratas naamassinialissaaq maani ааллагаатсинерпут ернииннангуақ наамассисsaaq. Hermed skal vi til at afslutte den direkte udsendelse her på KNR TV og radio her fra Hans Edes hus, hvor dronning Margrethe den anden netop har holdt pressemøde. Den videre plan i dag, det er, at hendes majestæt deltager i biskoppens middag på Hotel Hans Ede i aften. Til stede ved middagen vil formand for Naalakkersuisut Mutsborup Egede være, og Naalakkersuisut for kirke Peter Olsen og biskop Peter Skov Jacobsen. Kære lyttere og seere, tak for at have fulgt med. I må have en rigtig god aften. Yes. Des uamangannit oqaluttuarilaarsinnaavara dronningimaani apersorneqarnermini qaannoq nas akissuteqartarsimanersoq tas qallunaatut ingerlanneqarpoq maannakkut o ataanguarnaammassisoq tas dronningi aperineqarpoq nunatsinni maanna tikeraarnineqqanoq igineraa assut immikkuullarissuttut akissuteqarfigivaa ilulissanitikeraarnini umiatsiamik angalaarnini tas iluliarsia akonganni immikkuullarissorusuart oqaluttuarivai saniatigut tas aamma piskorpingortitsineq nuannaralugu peqataaffigisimalluu oqaatigivaa tassanilu oqaatigivaa aam paasissutissatut sisamassaanik piskorpingortitsinermik maanna peqataasimalluni saniatigut tassa tusagassort apeqqutigisaasa amerlasuut ilagivaat tassat kronprins Frederik nunatsinnut asanninnara taavalu sumingaani pingorsimanersoq dronningimmut apeqqutigineqallattaarpo taava taamaalilluni tas dronningi oqaluttuarnermalillugu namminneq kalaallit nunaannut immikkut ittumik nuannarisaqarlutit soorlu aama angaoqqaani taamaattuussimasut tas aama anaanami kalaallit nunaannut nuannarinnittuunera engutaminut tassa kronprins Frederimmut ingerlateqqissimagaa aammalu neriutigallugu kronprinsip meeqqaminut tamanna ingerlateqqissagaa aamma saniatigut aperineqarpoq suut maani tikeraarnermini maluginiarsimanerai tassa oqaatigivai naatsunguamik tas ukiunitrassini nunatsin tikeraartarnermini nunatsinni ineriartorneruussua sukkasooq maluginiarsimallugu nuuk illoqarfissuartu angisuuttut taakkartorpaap sanaartorfiusimaqqasoq assut tiktaleqqaarnermini tyyviinnerna ukioqarluni tikiiqqaarnermini ineriartorneruussuaq taaval inuiaat innuttaasu aamma ineriartornerm peqataanikuunerat maluginiarsimallugu assut nuannarivaa nunarput taamaattumik meeqqani aamma eqqaava qilanaarneqarporlu tanmarkimut tas kungissamut oqaluttuarnissani kalalunaatikeraarnermin suut takusimallui qilanaaриnerpaasami ilagisimavaat tas naatsunguamik nassuyaatеqalaassuunga tassa dronningi unnugunuummutikeraarnini naggasissavaa Hotel Hans Egeimi
biskopping ungortitinam tungatillugu nereqatigiinnermi peqataassalluni biskoppit naalakersuissuilittaassuatroonigikkul tassan peqataassaput tassa oqaatigisinnaavara ааллагаатитинермаангаанниик нааммасиниалиссаммат тронингип тикеқарнераппиллугу куинаакки иллими таснитартаккатсинни радиовисиккут канеруккуллу аама ақагу ингерлат саққуммерсуссақарпо тронингип тикеқарнераппиллугу иммикку иттуник тас ааллагаати тассианик илангу тассианик тассууна такусиннааваси қуянақ малиннаагасси қуянартусарнаарасси аюнгинниараси